I denne udsendelse af hørebilleder fra dagliglivet aflægger vi med mikrofonen et besøg i etablissementet Lorry. Så snart man træder inden for døren herude, smiler den gamle tid ind i møde. Her står et smukt gammelt Bornholmer-ur, har gamle udskårne stole med morsomme inskriptioner. Men oppe fra landsbyen lyder den nytidstoner. Harald Mortensen er med sit deciderede showband ved at tænde op under stemningen. Vi kigger deroppe. Mine damer og herrer, vi har en gæst i aften. Vi har. Han hedder Ludvig. Skal vi ikke bede om at komme herop? Ludvig Brandstrup er klar over, at han ikke får fred, før han giver sig. Nu kommer han op på tribunen. Godaften, Harald. Godaften, du. Godaften. Hvad er det, Leif? Du, kan du ikke give en liter en? En øl? Næh, den her. Ja. Skal jeg optræde? Ja. Jeg har jo en gæst her. Skal jeg synge den der? Kan I holde ud og høre den mere? Ja, ja, mig mor. Kære lille børn, hvis nu jeres øren, så skal jeg i midlertid forklare jer, hvor den agiterer jer, hvis nu kongen beder jer, til sin næste hofbal Gud bevare jer. Så er det ikke nok, at I har sjæt på klokhat. Dans, det er en kunst, der som på mig hitter. Derfor må I kunde danse nogenlunde, og I må i alt fald kunde denne her. 1, 2, 3, ligge ud og vind. Højre om og venstre med det samme. Hen til kommoden og til bags igen. Og herren vender røgken til sin dame. Du er Ludvig. Ja. Tror du ikke, du kan få din kone herop og give et nummer? Min kone, er hun her i lokalet? Er Sofie? Er Sofie. Sidder hun der? Ja, du må hellere sige til hende, du har sådan en charme. Jeg tør ikke, hvad du... Anne-Sophie! Lada! Nu er det din tur. Hvad skal I være der? Du må give en lille nummer. Nej, jeg sidder midt i stømme nede hos dig. Sikker du om det? Ja, men der er for lidt af gurker. Kom så, gutter. Nu kommer det store trapetsnummer, og vi vil imens gå op i Drachmanns Kron. På vejen derop læser vi de mange morsomme og slående fyndord på bjælkerne. Au for mit hoved. Ja, det var netop det første af fyndordene, vi skulle læse. Vogt hovedet, bjælken slår, står der. Det synger lige frem ind i hovedet på mig. Ja, det de hører synge, det er nu de to lutsangere, Bramsholm og Lundqvist. Vi synger i øjeblikket for et selskab af svenskere. Ja, her i Lorry finder man enhver stemning. Lige fra den stille romantik til den mest løsslupne livsglæde. Og det tror jeg, vi får et bevis på ved at skynde os ned i landsbyen igen. Hør, Harald Mortensen, hvad hedder den vuggevise, de spiller der? Vuggevise? Er de gal, mand? Det er de sindssyge spald. Hør, tjener, hvem synger i riddersalen nu? Det gør Leon Restorff her. Hvad sagde de? Det er denne vej. Han åbnede et jomfrubur med vold. Og jomfru er du alt så varm, som jeg ikke bor på vold. Så glæder du en røverdreng på hold. Den næste morgen snorkede han over øvrigt fra hold. Så de snorkede i duer og en i mål. I kronen, i kammeren, den tredje i sin fold. Der fangede man røverne fra hold. Og mødtes de midt i vidste, næste vidne er klokken 12.
Velkommen, råbte røverne. Hold. De smilte, da man hængte dem. Så fik de fandt en hold. På tre røver, tre røver, tre røver. Dansemusikken tager fat. Par efter par byder ud på gulvet. Men vi vil ned i landsbyen igen. Pas nu på hovedet, pas på hovedet. Her går gamle Reinov, også kaldet onkel Ludvig. Han trisser rundt med sin røde nissehue på hovedet og sælger sine postkort fra Løg. Hvordan går det med kortene, Reinov? Det er sgu skidt. Folk er helt tossede. Ja, det er de vel. Godt at være, det var derfor jeg er her, for det er nemlig min første dag i dag. Hvad hedder du så? Hvad hedder du? Hvad jeg hedder, sgu godt nok Olsen. Hvad skal det? Det er vældig nyligt, at musikkerne de råber hurra for mig, men det skal vel forstås, det er hanet, jeg skal give øl. Jamen, hvor mand er I da? Lad ham selv tælle, så får vi to mere. Tælle, jeg kan sgu det tælle, jeg kan lige skimme det 8. Ja, kellner, giv dem 17, giv dem 17. Jamen, når jeg har givet øl, så vil jeg have et nummer. Hør, hvor er hanet det at føre med lever på stagen? Hvad hæver man? Hør, frøken. Frøken, kan det da synge dig en der med små tingene? Jo, det kan jeg bare. Loven mig, du vil ønske, hver gang en stjerne faldt for dig, var det kun små ting, for mig var det alt. Det er forbi nu. Det var dejligt, det er forbi, det er dejligt. Det vil jeg blive med. Nej, det blev alt for højtidigt, når vi har fødselsdag. Nå, gudslov, der kommer tjeneren med øl. Kom her, så tager vi ølmarschen. Så har vi øl. Nej, alt det øl til mig. Nej, det er til musikkerne. Men de kan godt få en med, frøken, for der er 17. Ja. Og så tager vi det her.